Skal vi starte ud i gangen, Anders, eller lidt andet? Eller ja, det kan vi godt. Altså, skal vi lige lave sådan en, ordentlig intro? Det er sådan en dybred intro, hvor du allerede har mikrofonen på. Det er sådan, ja. Velkommen til. Ja. Ja. Nå, hej, og hej, Anders. Skal jeg også lave sådan en, hvor jeg kommer ind? Yes. Okay, klasse. Yes, kan du klasse. Lukke mig, så skal jeg. Ja, værsgo. Okay. Så banker jeg på, ikke? Yes, gør det. Godt. Ej, hvor bliver det godt. Ej, det er skide godt, det her. Hvor gjorde det af stikdåsen? Hvem kan det være? Nej! Okay, velkommen! Hej, chef! Hej, bro! Ja. Jeg har ikke været her og pakket ud. Nej, det har du ikke. Velkommen til. Tak. Vi skal lige flytte alt dit grej i sofaen, ikke? Åh, ja, for dælen. Velkommen til. Hvad så? Er det godt? Ja, det vil sige. Vi er jo i gang med at skyde noget DN. Vi har jo onsdag, torsdag og fredag. Undskyld, er det Niklas, der bare går baglæns? Det er Niklas, der bare... Det er Niklas, ja. Nå, men hvad sker der? Ikke så meget. Vi har lige nu, der er det er onsdag, og onsdag, torsdag og fredag, det betyder, at Niklas og jeg, vi arbejder på DN Coaching. Så jeg har Niklas på besøg. Fed. Ja. Fed nok. Men jeg kan lige vise dig rundt. Skal vi lige... Sofærelse. Det er mit... this is my cribs. Hvad bedømmer vi? Sker der mere her end hjemme ved Ibsen? Eller hjemme ved Ibsen? Hvad tænker vi? Det ved jeg faktisk ikke helt. Det vil jeg ikke udtale mig om. På ingen måde udtale mig. Der sker ingenting, Anders. Hvor gjorde du af stikdåsen? Stikdåsen? Jeg henter lige en stikdåse. To sekunder. Goddag. Hej, hvad? Ja. Stille og roligt. Jeg er med at sætte op til dagens første porno-scene. Det er mit sted. Jeg er flyttet for 3 måneder siden, så jeg har fået det sted. Så det er det blevet til indtil videre. Jeg plejer ikke at have lamper og sådan ting op i min stue, udover når Niklas er her. Men ja, det er mit lille sted her på... Der er ikke lamper og kameraer, mindre Niklas er. Så får jeg lige understreget. Det foregår aldrig noget som helst af. Nej, det lyder bare på mange måder. Ja, det er mit sted på Østerbro. Det er dejligt. Ja, det er sgu dejligt. Så jeg har lige fået, altså det er ikke andet end en måned siden. Eller sådan noget. Der er 2 måneder siden, hvis du kom, så var det jo bare vitterligt bare vores sofa, som var her. Ja, så har det kun været sofaen, der var her. Den er hvad sker der her på længden, ikke? Ja, lidt kunst. Var det noget, du snakkede om i podcasten for ikke så lang tid siden? Ja, måske. Det er en større investering. Ja. Jeg bruger pengene på et eller andet, ikke? Ja, sikkert fedt. Tak. Jeg er glad for det. Jeg synes, det er meget fedt. Det er jo bulet og fuldstændig smadret, men det er jo det, jeg synes er fedt ved det. Det er jo ikke ligefrem sådan en pænt maleri. Mit køkken, Anders! Og fordelen ved at have et hvidt køkken, det er, at du er tvunget til at gå rent. Fordi hvis jeg ikke går rent her, så ligner det virkelig pis. Altså konstant ligner pis. Jeg stod også og gjorde rent, inden du kom, faktisk. Jeg gjorde rent for din skyld. Niklas, jeg kan dokumentere. Er det rigtigt nok? Men det der så er med det er, at Daniel siger, han gider ikke at være skuld, så han sådan plet fjerner på gulvet. Det er sådan, der er rødvin på gulvet, det tager vi den. Og så fordi det her vindue er det eneste i solen om formiddagen, så han gjorde det her med glasrens, og de andre, de gør ikke. Anders, jeg laver en kop kaffe til dig. Ja, jeg skal faktisk bede om den kaffe. Jeg har set en video med Ibsen. Jeg ved, du elsker kaffe. Er det rigtigt? Ja, mate. Er du rigtigt? Okay. Hvor han laver mikroovnens pulverkaffe til dig. Altså, det er det, jeg kan byde mine gæster, ikke? Bum. Får den lige 2-3. Det vil jeg gerne ikke have. Det skal det. Det får du altså ikke. Jeg kunne godt lave stempelkanden. Jeg tænker bare... Lave sådan en. Hvad er du til? Er du til espresso? Er du til en større kop? Hvad er du til? Jeg kan godt lide sådan en espresso, der. Espresso? Ja, det skal jeg faktisk spørge. Okay. Kan du drikke en dobbelt espresso? Ja, den er his. Alright. Det er jo helt min side, det her. Altså, jeg var jo tæt på at projektilbrække mig ud over det hele, da jeg fik den der kaffe hjemme i Ibsen. Det var så nasty. Får du det her hver morgen? Hver morgen. Sådan en kop der. Nogle gange drikker jeg nu på toilettet, og så bare du ved at spekulere over livet. Jeg kan godt lide en god kop kaffe. Ja, der er den der proletarkaffe, der Ibsen drikker. Det er sgu noget pis. Det er virkelig noget pis. Ja, det er noget pis. Men altså, dengang jeg var PT i Randers fitnessstudiet, hvor vi Ibsen og jeg samarbejdede, vi trænede i samme center. Det var jo altså det var bare sådan noget total lagerkaffe, ikke? Som er meget mørkt. Så det er sådan noget chair, du hælder i koppen. Så det er jo nok det Ibsen, han er bare lidt prøvet bedre, vel? Det hedder journalistkaffen. Journalistkaffen. Helt. Ja, det er virkelig, virkelig, det er virkelig tough. Men det er fint, fordi så er sådan en kop kaffe, den sidder sådan i mundhulen i gerne en halv dag. Så det behøver jo ikke mere end en enkelt kop, sådan en. Jeg har købt, jeg købte 600 kapsler hjem. 600? Fordi så tænker jeg, så 2 kopper kaffe om dagen, så har jeg til et år. Men jeg kommer til at bruge dem før tid, tror jeg.
Altså, det er jo corona. Der er jo lockdown lige nu, så det betyder, at jeg kan jo ikke få lov til at arbejde rigtigt. Jeg har normalt klienter, så jeg møder normalt klokken... Første klient er klokken 5:30. Undskyld, hvad? Ja, første klient 5:30 om morgenen. Og så har jeg til... hvad har jeg på en dag? 7 klienter. Og så har jeg fri klokken 2. Og så kører vi... Så laver jeg online klienter efter det. Check-ins. Ja. Og så videre. Så det er sådan min dag foregår der. Jeg arbejder på gulvet 7 timer hver dag, typisk. Og så har jeg online klienter bagefter. Og så om onsdagen bruger jeg normalt sammen med Niklas, hvor vi udvikler på DN Coaching. What? Som projekt, vi er i gang lige nu. Ja. Det kan jeg ikke lige nu. Så jeg render bare rundt herhjemme. Ja. Det er faktisk den eneste grund til, at jeg har tøj på i dag, det er fordi du er her. Ellers så tager jeg selvfølgelig ikke bukser på, medmindre du er her, eller Niklas er her. Så alle de videoer, I får på DN Coaching, hvor man kun filmer herfra op, så har jeg faktisk ikke bukser på. Fuck, cut! Hvad kører du? Er du espresso eller sådan en americano, mand? Hvad kører du? Begge dele. Så vi har en rutine. Jeg står op om morgenen og ligner pis og er træt. Så kører jeg en dobbelt espresso som det første. En lille bit kop. Så drikker jeg den. Så kommer jeg mig lidt, så virker min hjerne. Så svarer jeg potentielt halv times arbejde, sidder lige, så kan lave jeg en stor kop kaffe. Ja. Stor kop kaffe er det ikke. Det er en 150 centiliter milliliter. Centiliter milliliter? Fisk. Whatever. Jeg har ikke haft biologi. Jeg kan biologi. Så går der lidt tid, og så drikker jeg en endnu større kop. Jeg kan på ingen måde, jeg har jo sagt til mig selv, at jeg skal have 2 om dagen. Allerede der får jeg 3. Ja. Jeg drikker meget kaffe. Det handler meget om, hvad man fortæller sig selv, ikke? Du ved, hvad bilder man sig selv ind er rigtigt. Det er virkelig god løg. Den er faktisk ret god, den her. Men nej, så det er det. Så det vil sige, og så træner jeg jo på et eller andet tidspunkt. Jeg træner lige for tiden 4 gange om ugen. Jeg er så heldig, at jeg har adgang til Nors. Fordi Nors jo er... jeg betaler stadig husleje for hver Nors. Ja. Så det er jo min arbejdsplads. Så jeg træner 4 gange om ugen stadigvæk, ligesom jeg gjorde før corona-lockdown. Og så bruger jeg al min tid på online-klienter lige nu. Jeg har simpelthen måttet ruste op på online-klienter, atleter, fordi jeg kan jo ikke leve af at ikke arbejde. Nej. Bliver nødt til at lave noget andet, ikke? Jamen, hvad fanden skal man også lige gøre? Altså, du ved, hvis man er fuldstændig lukket ned, og det er jo både på forsamlingsforbud og branche og alting. De sidste 12 måneder, der har jeg kunnet lave PT i 5 måneder, ikke? Så det vil sige, det er jo en nedgang på altså, fucking 70%, ikke? I omsætning, så ja, det er virkelig mange penge. Så har vi bare rustet op på online coaching, DN coaching osv. Så arbejder vi på et projekt lige nu, som måske bliver stort. Who knows? Ja. Who knows? Det kan jeg høre, det skal ikke spørge mig til. Hvad med dig, Niklas? Hvad er derovre? Jeg starter altid min morgen med at vente på, at dagen bliver klar, så vi kan arbejde. Og nu er den ved at være 9:30 eller sådan noget, vi mødes ved 8-tiden. Så skulle han lige gøre rent og... Ja, det er klassisk setup her. Ja. Så jeg sidder egentlig bare og arbejder med noget helt andet. Lige nu faktisk. Hvad er du? Du er research med OnlyFans, eller hvordan var det lige, Ja, vi skulle tjekke, om det kan noget. Bare lancerer faktisk DN's nyeste produkt. Det bliver faktisk bare på OnlyFans. Det bliver OnlyFans. Og så kan man abonnere på posts fra Niklas. Hvor der kommer en gang imellem. Alle videoer bliver lavet komplet nøgen. Han kan jo tage billeder af nøgen, uden at være nøgen, for han har så meget krop på højden. Kan vi lige lave sådan en? Jeg smager bare lige af kaffen, fordi så vi har det dokumenteret på kameraet. Åh ja, det kunne måske være fint lige lave. Skal jeg filme? Skal jeg holde kameraet? Nej, det er fint nok. Du er allerede kan du selv? Dan, du er langt bagud. Han er i gang. Han har filmet. Altså, det der er med Nespresso for mig, det er, at den kan immer væk mere end proletarkaffen hjemme hos Ibsen. Ja. Men jeg skal jo have endnu vildere end det her. Det skal være dyrere. Jeg skal betale 50 kroner per kop kaffe. Det skal være dyrt. Nej, vi skyder videoer lige for tiden. Og det er fordi, vi er i gang med at lave noget uddannelses-content. Et membership site, hvor man har adgang til noget uddannelsescontent, så man kan lære omkring kost, man kan lære omkring træning, man kan lære omkring programmering, så man rent faktisk ligesom sådan en Netflix inden for træning. Ja. Ja, og det er planen lige nu. Vi arbejder hårdt på det. Ja. Nå, men det er jo ikke det rigtige til at gøre det. Altså. Vi kan i hvert fald komplementere hinanden meget godt, fordi jeg er sådan meget nørdet, når det kommer til træning, og Niklas er utrolig dygtig, når det kommer til kost, så vi komplementerer hinanden ret godt. What is this? Du ved det, når man lige finder en bunderbuks, der er ligget. Okay. Hold da op, der er en god stank i dem her. Mit primære job, Anders, ikke? Ja. Det er jo, at når jeg går igennem min dag, så skal jeg have nok kalorier. Ja. Så det er jo sådan en ongoing ting, at når man er sammen med mig, så er det sådan, nå, dang, han skal lige spise. Og det er ikke engang for sjovt. Men du spurgte mig sådan lige, er du okay med, at vi spiser rigtig meget, eller hvad er med det? Ja, det er jeg altid med.
Altså, det er fordi, det er sådan, hvis man skal have mange kalorier, når man træner, så hvis man har travlt, og man laver mange ting, så glemmer man bare at spise. Ja. Og hvis jeg skal have 6.000 kalorier om dagen i den her fase. 6.000? 6.000 kalorier. Fordi jeg i sidste 6 uger, inden jeg begynder at skal være tynd, skal jeg faktisk tabe mig. Jeg kan også tabe mig. For første gang i 3,5 år skal jeg faktisk i kalorieunderskud. Føj. Mate. Ja, så. Og du er der. Hvad skal vi med? Jeg skal ud på en tur. Ja. Nej, vi skal lige have en monster, så tænker jeg, er du egentlig sulten? Har du hvornår spiste du sidst? I går aftes. Faster du lige nu? Ja, mate, jeg faster altid mellem måltiderne, som jeg siger. Du faster. Hvornår skal du spise? Ja, det er 12-tiden, 1-tiden, ish. Hvad er klokken? 12. Klokken er 12. Perfekt. Vi skal have noget proviant, og vi skal lige ud og gå en tur. Vi skal lige hygge. Der er et lille hyggeligt område, jeg godt vil vise dig hernede. Og så fra Ryparken station, der tager vi til Nordhavn, og så tager vi ned på Junos. Og så skal vi have kardemommesnore. Vi skal have kardemommesnore, fordi nu er du i København, og så har jeg ligesom... Nu ved jeg, du skal også filme med Morten og Niklas, og nu tager jeg det kort. River det. Ja. Ved du, hvad der faktisk skulle være nice, Anders? Hvad? Altså, hvad har du lyst til i dag? Har du lyst til, at vi får en pils? Hvad tænker du? Jeg spørger du mig, om jeg har lyst til at få en øl. Jeg vil gerne give en pils. Når jeg lige skal... Hvis jeg har meget kontorarbejde, jeg lige skal free my mind, så at sige. Så går en tur hernede. Så er der en bunker der, som man slet ikke er i tvivl om, at der bare engang imellem ligger nogle alkoholikere og drikker i. Snipper i. Sidste gang jeg kiggede i den, der stod der sådan en nisse. Skal vi ikke lige kigge her? Du kan komme ind herovre på mig. Nej, du kan gå ind. Ja, du kan ind. Men jeg kan ikke garantere, at der ikke ligger nogle fulde stodder. Ikke ligesom ude i Fælledparken, hvor der godt kan blive taget lidt i rosen. Shit, det er ikke i Fælledparken, mate. Men der er en park, hvor de gør det. Den er hyggelig. Ja, gå der lige ind og tjek det ud, mate. Du kan bare lukke, hvordan det bare stinker herinde. Der kommer en god hund der. Okay, så normalt så er der faktisk en ret hyggelig gåtur hernede, men altså, der skal jo ske noget, ikke? Nu synes jeg, vi går. Nu går vi faktisk en tur og nyder det, Anders. Ja, vi nyder det, okay. Nu skal du være med til at nyde det. Godt, jeg nyder. Og så går vi den vej ind, til vi sådan vurderer, det er nok. Og så går vi imod togstationen og spiser Juno, ikke? Det er jo lidt ligesom sådan en date, ikke? Du ved, nu skal vi knæppe. Nu knæpper vi. Nu knæpper vi. Er det ikke fint hernede? Det er pisse godt hernede, mand. Mm. Pretty cozy. Skal jeg bare blive stående? Nu tager vi ind til Juno. Dude, ja. De der centre der, altså hvad er det for noget? Er det sådan et diskotekcenter eller hvad? Det er helt mørkt. Det er ligesom at gå ind på sådan en klub, hvor at man ved egentlig ikke, hvem der står i hjørnerne. Lige pludselig så er der er bare DJ's, og det er meget mørkt, og det er også gået ned, når man hjem. Det er den. Okay. Hvis du sætter dig på sådan en der, ikke? Med det vil være game over. Gør du med hjelm med? Nej, jeg gør ikke. For helvede. Jeg gør ikke med hjelm. Ja, vi er ved at være der. Jeg skal have noget snore, ikke? Vi skal have snore. Og det er lige før, du skal have kaffen. Og ved du, hvorfor du skal have kaffen? Kaffen kan den med den. Nej. Du giver 35 kroner for så lille en kop. Og jeg var sådan, jeg var målløs. Jeg tror, det er med vilje. Det er en scam, de laver. Jeg tror bare, det er BKI-kaffe. De tager 35 kroner koppen. Nej. Og det er bare stank. Det er stank. Men mate, man er ligeglad, fordi snoren den smører. Halsrøret. Okay, bror, jeg har boet her i 3 år nu, ikke? Jeg boede lige derovre, man kan se min gård. Så kigger fugleperspektiv den vej. Der har jeg boet. Jeg har aldrig oplevet, at jeg ikke har købt Juno. Men jeg tror, det er måske tidspunktet. I don't know. Ja. Okay, hvad skal jeg tænke nu? Så er der bagværk. Ja, jeg har også købt en lille bolle til os. Nej. 2 kopper kaffe. Jo, er det meget varmt. Vil du have den? Du må gerne, når jeg går forbi. Anders, du bliver nødt til at hjælpe mig her. Ja, jeg stiller det der kaffe der. Årh, 400 grader varmt det her. Okay, skal vi lige lave sådan en... Hvor meget har jeg givet for det her? Så vi kommer ud. Jeg har købt 2 kardemommesnore, og vi har købt 2 boller. Ja, tak. Lille kaffe, ikke? Mm-hmm. Hvad har jeg givet for det? Det har givet 90. 160. 160 kroner. 160 kroner. Ja. Ja, det er god pris, ikke? Det er god pris. Du kunne have fået ikke bare én, men 2 store pizzaer for den pris. Nu skal der tænke, ikke? Nu skal der tænke. Okay, hvor varmt er det der lige hurtigt? Det er fuldstændig vanvittigt, bare. Hårdt arbejde at være YouTuber. YouTuber. Ja. Det her, det er Bopa Plads. Bopa Plads, det er jo sådan et lille helligt område på Østerbro, som de jo faktisk ved at nedlægge. De ville faktisk lave en børnehave her. Og så stod der... Og ved du hvad der stod? Så stod alle spældmøderne, de stod hernede og protesterede. Fordi de ville
rydde de her caféer. Det var fucking, og ved du hvad? De fik ikke lov til det. Ja. Så rent faktisk den her Boba-plads med de her små caféer, og hvor man giver en 700 kroner for en bøf. De er reddet af spaltmøderne. Den kan vi takke for, at vi har en bænk at sidde på. Tak til spaltmøderne. Når vi skal spise vores 160 kroner per bagværk. Det er så absurd. Skal vi starte med den her, så får vi dessert den bagefter? Ja. Ja, så lækker. Ja. Det er jeg kører uden ost. Min mave den eksploderer. Hvad var det, vi sagde om den kaffe her? Var det noget med, at den var ultra stank, eller hvad? Det plejer den at være. Jeg ved ikke, om de ældrede det. Det var dengang, det var det gamle Juno. Købte. Jeg fik drikket den her lille tut her. Ja, den er helt exceptionelt dårlig. Har I ringet? Ja, den er helt vildt dårlig. Anders. Ja. Ja, det står der måske lidt udsat, der er det med. Tak over bare en cykel. Fuck, mand. Prøv lige at forestille dig, at han bare cyklede hen over den. Ja, okay. Åh, oh, den er helt våd. Mate. Mate. Mm. God fornøjelse. Mm. Det er virkelig en god kage. Nej, det er fuldstændig. Hvad synes du om bollen? Også meget lækker, ikke? Bollen er også sindssygt god. God ost også. Ja. Jeg kører en 9,2. 9,2? Ud af 10. Det er højt. Rigtig højt. 9,2 er rigtig højt. Altså, det er fandme højt. Jamen, det er mega højt. Det synes jeg er imponerende. Jeg har fået en masse spørgsmål ind fra Der Køres familien. Fra Der Køres familien? Ja. Er det ikke det, man siger? Ja, er det boys, eller er det hvad hedder det, følgerne? Det er følgere. Okay. Christian okay. Helm her, han spørger sådan, hvad spiser du inden træning? Okay, hvad spiser jeg inden træning? Så, når jeg skal ned og træne, så kan jeg godt lide at spise et stort måltid omkring halvanden time, før jeg skal træne. Og det er et måltid, som for eksempel er, lad os sige noget oksekød, noget ris, en lille smule grøntsager med ketchup på. Protein, fedt, kulhydrat. Et større måltid halvanden time før, og så lige inden jeg træner, så spiser jeg en lille snack, som kan være noget kulhydratholdigt. Det kunne for eksempel være to boller. Det kunne være nogle riskiks. Så jeg kan godt lige få nogle kulhydrater. Det kan være en banan. Nogle kulhydrater lige før, men halvanden time før, spiser jeg et stort måltid med sådan en komplet makronæringsprofil. Okay, det her det er Niklas Hammer. Står der Hammershøj måske? Niklas Hammershøj, all right. Hvor mange gram proteinpulver indtager du dagligt, hvis han overhovedet tager det? Alright, så hvis jeg skal kigge sådan lige nu, så bruger jeg faktisk ikke proteinpulver. I perioder, hvor at jeg har det, jeg er faktisk bare for dårlig til at få det bestilt hjem, men perioder, hvor jeg har proteinpulver, så plejer jeg måske at dække et måltid med det, og det er typisk 50 gram protein. Jeg spiser omkring 5 måltider om dagen, og omkring 50 gram protein, for jeg får 250 gram om dagen. Det vil sige, det der svarer til omkring 2 scoops, der er typisk 25 gram protein i en scoop. Hvis jeg tager proteinpulver, så er det ren og skær convenience. Det er ikke fordi, at det kan noget magisk. Det er ren og skær bare fordi det er nemmere, og det er hurtigere, end det er for eksempel at skulle til at stå og stege et stykke kylling og spise det. Okay, Emil Rosenqvist, han spørger her, hvorfor er du så stor tilhænger af rier frem for træningsfilosofi, som for eksempel AJ Morris har? Okay, så AJ Morris, først og fremmest så vil jeg forklare, at rier, det betyder bare, hvor mange reps du har i banken. Så når AJ Morris, han kører, den form for træning, han kører, det er jo også rier-træning, det er jo bare 0 rier. Rier er en måleenhed. Det er ligesom, altså det handler bare om, hvor mange gentagelser har du i banken. Så AJ Morris laver også rier-træning, det er bare 0 rier. Men for at forklare jer essensen af det, så er det, at rigtig, rigtig meget data tyder på, at din bedste ven, når det kommer til hypertrofi, det er progressiv overload, og det er bare nemmere at lave progressiv overload, hvis du har for eksempel 3 sæt at gøre godt med, i stedet for kun 1 sæt. Formålet med at træne som AJ Morris, det er, at man tager 1 sæt, så at sige, til absolut failure, og det man så søger her, det er new growth, fordi at du presser din krop ud over den limit, den havde før. Men det der er ved det er, at det kan være rigtig, rigtig hårdt taxerende for folk, mentalt altid skal gå til failure. Der er også en lille smule i forhold til det her med, at teknikken typisk fucker en lille smule op, når du kommer rigtig, rigtig tæt til failure. Hvis I kigger på AJ Morris' bend over rows, det er egentlig bare en barbell rock. Så der er nogle ting, hvor man sådan tænker, okay, men det her med, at de presser sig selv så meget, er pissegodt for træning. Men der kommer også et punkt, hvor det er sådan, fordi de hver gang vil slå dem selv, og de har kun ét sæt at gøre godt med, så går det ud over deres teknik, fordi de skal lave progression, og de har kun ét skud. Så derfor deres bend over row går fra at være god teknik til sidst skrald. Altså, så det jeg godt kan lide at se, det er at se træning som et større billede, hvor det er sådan, okay, men hey, hvis du er vant til at lave 3 sæt af 8 gentagelser på den her vægt, hvis du så skal progressere, så kan du køre 3 sæt og henholdsvis 8-8-9, eller det kan være, at du kører 9-9-9, eller det kan være, at du øger loaden. Så målet er jo, at når man i slutningen af sin mesocycle kommer til det her punkt før deloaden, hey, der kører vi også i som AJ Morris. Men forskellen er bare, at vi gør det næsten i alle sættene, så han har kun 1 sæt til failure. Vi bygger fatigue op, så den sidste uge inden deload, der smadrer vi igennem, og så skærer vi ned, og så kører vi sådan her. Resultatet er vildt det samme, om vi træner som AJ Morris, eller træner som vi gør. Forskellen er bare, at der er nogle individer, der synes, det føles rigtig godt at være hardcore og
og gå til failure og så videre, hvor jeg ligesom kommet mig over det punkt i mit liv. Jeg behøver ikke stå og brøle nødvendigvis i alle øvelser, jeg laver. Og for mig set, så handler det om at træne smart, fordi jeg vil gerne være god om, også om 20 år. Jeg behøver ikke bare kun at træne hårdt. Jeg har faser, hvor jeg træner ligesom AJ Morris, vil jeg helst at sige, men det gør jeg ikke altid. Så for at svare på dit spørgsmål, det er et værktøj, og det er det eneste værktøj, han bruger. Hvor jeg ser det som værende, det er et værktøj, men jeg har flere end det. Hvad skal vi nu? Vi skal noget spise. Ja, lige. Det gør ikke noget. Det er okay. Hvad skal vi noget spise? Jeg ved ikke, hvad vi skal spise. Hvad har du lyst til? Skal der, mand. Vi skal have noget protein. Anders, du er underskud. Du har kun fået fedt og carbs i dag. Bare noget med laks, mate. Noget med laks. Alright, Anders, prøv lige at se her. Skal der, mate. Haha. Prøv lige at tjekke ud. Så bliver olie olie. Så er der også lidt næring til dig. Hold, så kører vi altså ind med næring. Ja. Hvad er med? Kan du lige vise, hvad du får at spise? Altså nu er snart væk, men vi kører en olie olie. Der er noget fisk, der er noget avocado, der er noget bønner. Der er noget ris. Ja, det smager pisse godt. Ja. Hvad er din træningsfilosofi egentlig? Ja, jeg så godt Ibsen, han svarede sammen. Ja, fisilofi. En træningsfisilofis. Jeg har faktisk forklaret det i en anden video, som Anders også har skudt, som er Peter Bennelsen. Så min træningsfilosofi er, du skal finde noget i træningen, som du synes er mega motiverende. Og du skal ikke blive motiveret af resultatet, træningen giver. Du skal blive motiveret af selve akten. Altså, lad os sige, at dødløfte eller altså at squatte. Find noget i træningen, du rent faktisk godt kan lide. Og så bygger du al din anden træning op omkring det. Fordi hvis dit primære element er noget, du rigtig godt kan lide, så er der også større sandsynlighed for, at du bliver vedholden. Nu snakker vi jo ikke træning om atleter, nu snakker vi træning generelt. Og træningsfilosofien er, at du skal gøre noget, som du kan vedligeholde, og noget, der giver dig værdi, som du har tænkt dig at blive ved med. Fordi træningen er typisk, hvis man starter træningen, så er det jo med formål om at blive ved med det. Find noget, du synes er mega fedt. Og i mit tilfælde for eksempel, det er, nu skal jeg ned og træne her om lidt. Og det, som jeg ser frem til i min træning, men det er to ting. Det er, jeg skal lave sådan en åndssvær ting, som jeg skal lave skulderpres med dumbbells, og jeg skal lave safety bar squat. Og de to ting ser jeg vildt frem til. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er sjovt. Jeg kan godt lide at se, om jeg kan tage lidt flere kilo, end jeg gjorde sidste gang. Jeg ser ikke frem til at skulle gå ned og træne mine skuldre, fordi så vokser den. Det er så langsigtet, så det er ikke det, der motiverer mig. Så min træningsfilosofi skal være bakket op omkring ting, som rent faktisk er realistiske og kunne blive ved med ligesom at gå efter. Så kort fortalt, min træningsfilosofi er at lave noget, der er fucking fedt. Og så alt det her programmering, alle de her ting udenom, det er sådan noget, man kigger på bagefter. Og så kan man dykke ned i, at filosofien er, at man skal lave noget træning, som er målbart. Man skal lave noget træning, som er struktureret, der gør, at det imødekommer, hvad ens målsætninger er. Det kan være at bygge muskelmasse, bygge styrke osv., men det første er bare at lave noget træning, man synes er fucking fedt, for så bliver du ved med det. Anna Valand, hun spørger, hvorfor begyndte du på bodybuilding? Hvad var din inspiration til at starte og så vedholde? Min mor var kærester på et tidspunkt med en, der hedder Morten René Pedersen, som selv var bodybuilder. Han er personlig træner, instruktør, faktisk ting jeg alle sammen selv er nu. Han snakkede rigtig meget om det her med naturlig træning, altså han snakkede meget om at det her med at bygge en flot krop, og han har altid været sådan meget, altid holdt sig godt forhold til hans alder. Altså han ser virkelig godt ud, han er måske 63 nu eller sådan noget, ikke? Nej, 64. Wow. Han ser virkelig godt ud, ikke? Ja, naturlig bodybuilder, og så jeg det han gjorde, så var sådan, det kan jeg sgu også godt det der. Men jeg vidste, at jeg havde nogle gener fra min far af, jeg har altid fået at vide, at min far var stor og sådan ting, og så begyndte jeg at starte med at løfte vægte. Jeg så rigtig meget YouTube dengang. Rigtig meget YouTube omkring andre fitness-youtuber. Der er en, der hedder Chris Jones, der er en, der hedder Matt Ogus, som også begge to naturlige bodybuildere. Og så synes jeg faktisk, det var ret spændende, ret tidligt at nørde det her med, hvordan man skulle sammensætte programmerne, og hvordan man skulle lave øvelserne. Og lige pludselig så endte det med, at jeg lavede alle mine kammeraters programmer gratis, vel at mærke det. Jeg lærte dem, hvordan man gjorde det. Og så tror jeg bare, at jeg kunne se, hvordan min krop reagerede. Jeg blev ret hurtigt muskuløs, jeg blev ret hurtigt stærk. Og det fede ved det var også bare sådan, det var super motiverende. Og så tog det ene bare det andet, at jeg blev bare ved med at træne, og jeg ville bare være større og større og stærkere og stærkere. Og så selv samme mand, Morten, spurgte mig i 2013, om jeg kunne tænke mig at prøve at stille op. Fordi der ville komme det første rigtig testede forbund i Danmark, som hed DNFF dengang, som var med løgndetektortest, og der var urinprøver og så videre. Så var jeg sådan, jo, hvorfor ikke? Jeg tror, han vurderede, at jeg havde potentialet til det, og så stillede både han og jeg og nogle andre op til den konkurrence. Og så er det jo sådan, resten er bare historie, så du ved, jeg fandt ud af, at jeg var ret god. Jeg fik at vide, at jeg var ret god forhold til, at jeg var kun 19 år gammel. Alle troede, at jeg tog krudt. Og hvis folk, når du træner naturligt, hvis folk anklager dig for at teste videre, så betyder det, at du typisk gør det ret godt. Ja. Så er jeg sådan, all right, cool, men jeg har åbenbart en eller anden form for talent inden for det her.
så synes jeg samtidig, det var sjovt, og så blev jeg bare ved på den måde. Og jeg tror, altså, det lyder så sindssygt det her, men jeg har aldrig rigtig haft brug for motivation, så at sige. Det er der i perioder, hvor jeg er mere motiveret for at tage ned og træne, men jeg tror bare, jeg motiverer sig af fremskridt. Så jeg motiverer sig af fremskridt, når det kommer til min træning. Jeg motiverer sig af fremskridt, når jeg kommer til mit spejlbillede. Jeg motiverer sig af fremskridt, når det kommer til min forretning. Hvor mange penge jeg omsætter. Alting bare fremskridt i livet generelt, synes jeg er ret spændende. Jeg kan godt lide, at det behøver ikke være inden for et felt. Hvis jeg begynder lige pludselig at investere i ejendommen, eller hvis jeg begynder at sælge kaffe, men så bliver jeg stadig motiveret af fremskridt. Bare det der med at forbedre og optimere ting. Højere, vildere, federe. Højere, vildere, federe, ja. Så løgknuseren. Jeg kan ikke engang. Jeg har altid været imponeret over mænd, der kunne sidde sådan. Skal jeg lige prøve at køre den op der? Knuseløg. Kæft, det går rundt, mand. Åh, kæft, hvor jeg er mæt nu, dude. Åh, det kan jeg også godt mærke. Hvor skal vi? Vi tager den lige over. Vi skal lige have en kaffe, ikke? God kaffe. Så tager vi til, Norse og træner. Fint. Ej, den tager vi med. Vi tager den simpelthen med. Står du lige og stiller en taxa? Hvad er det jo? Hvad, mate? Yes. Der kører taxaen altså over. Nej, det er dejligt. Dejligt tak. Dejligt taxatur. Jeg spildte altså over halvdelen af min kaffe i den bil. Han aner det ikke. Det er virkelig ringe. Jamen, så er vi sgu da i Norse, mand. I Norse. Welcome. Skal der, mate? Så. Ja, mit liv det handler om at arbejde, det handler om at træne. Og i dag har jeg faktisk været ude og gå og opleve fællesparken og alt muligt med. Anders har givet mig fridag. Vi skal træne full body push i dag. Og jeg kører det, der hedder opdelt full body på den måde. Jeg har en dag, hvor jeg træner komplet forkæde, så at sige, og komplet bagkæde. I dag er det komplet forkæde, så vi træner skulder, bryst, triceps og quads sammen. Så, set fra siden, hele forsiden. Jeg har også en anden dag på ugen, hvor man kan hele bagsiden. Det er ryg, bagskulder, biceps, baglår, balle, læg også. Hvorfor gør jeg det her? Fordi jeg træner 4 gange om ugen, og jeg prøver at nå så meget som muligt på 4 dage, så derfor opdelt full body fungerer skide godt. Mine to main lifts i dag, som er virkelig hovedfokus, det er mine dumbbell shoulder presses den vej, og så er det safety bar med hælene eleveret. Safety bar squat, vel mærket. Og så har jeg nogle supersets. Så jeg kører nogle chest dips, weighted, jeg kører nogle lateral raises, jeg kører noget triceps pushdown. Det skal nok blive godt. Jeg starter med at varme skulderledet godt op. Jeg kører 6x6 i min mainlifts lige nu. Når jeg kører 6x6 i mainlifts, det er utrolig høj volume kombineret med ret høj intensitet. Så det folk nogle gange vil opleve, det er, at når man kører høj volume, så skal intensiteten typisk være det tilsvarende lav og omvendt. Så jeg vil anbefale jer, hvis I kører en mesocycle, hvor I kører 6x6 i jeres mainlifts, så skal I altså sørge for, at jeres kost og jeres søvn er i orden. Jeg gør det, fordi det er min sidste mesocycle, før jeg begynder at cut, så jeg prøver bare at trække alt ud af den off-season, jeg overhovedet kan. Så det kommer til at gå næs i dag. Jeg sørger for at være effektiv, også for Anders' skyld, så han ikke skal se mig træne i 3 timer. Hvorfor er det, man gør det her? Det jeg prøver på, det er, at jeg prøver at strække en lille smule ud med forsiden af skulderen, min brystmuskel, min bicepsmuskulatur. Dynamisk opvarmning generelt set, for varmet op rotatorkoffen. Trap 2, trap 3, stilles trap 1. Sørg bare for at varme det hele op. Jeg skal være sikker på, at der ikke er noget, der er uhensigtsmæssigt stift, før jeg ligesom går i gang med at træne. Så jeg kombinerer typisk det her, det der hedder shoulder dislocations, med en pind. Så kan jeg gå lidt lave en eller anden form for ud af rotation, bare for gang i de muskler, som ud af roterer skulderledet. Nogle banded pull aparts, det plejer sådan. Den måde, jeg varmer op på. Så jeg kører ikke kun banded pull-aparts. Jeg kører den her vej. Jeg kører den her vej. Sørg bare for at varme skulderledet så godt op, jeg kan. I og med, at jeg har tunge pres i dag, jamen så jeg har ikke mulighed for at varme mit skulderled op sådan igennem nogle øvelser. Før jeg kommer til pressen. Det er min første øvelse i dag, så jeg skal virkelig være sikker på, især fordi det kun er 6 reps, så intensiteten, altså vægten, er ret høj i dag. Så jeg sikrer mig virkelig at være varm, før jeg går i gang. Alright, så vi starter med at varme lidt op. Og lige lidt opvarmning. Ja. Så når du varmer op til din main lifts, så lad være med at køre alt for mange gentagelser i din opvarmning. Lad din måde, du får varme i ledene, være den der type arbejde, hvor du kører med lette vægte, mobilitetsarbejde osv. Din opvarmningssæt sørger for, at du kører så få reps som muligt, så du gemmer kræfterne til din arbejdssæt. Ikke? Jeg har et mål om i dag at ramme et topsæt, der hedder i stedet mellem 56-60 kg i dumbbell shoulder presses. Det kunne være super fedt. Nu er Anders ikke mulighed for at spotte mig i dag. Jeg står med kamera, så jeg skal se slykken lortet op og presse den op. Nu må vi se. Det kan være, du skal være vidne til, at jeg laver en rotatorkoft til jer. Næste sæt er worksæt. Ja. Så lige nu der har jeg 6 sæt af 6. Og i stedet for at køre samme vægt igennem alle sæt, så motiverer det mig ret meget at have topsæt. Men det jeg gør, det er, at jeg har ligesom sådan nogle feeder sæt, som er
nummer 1, 2, 3 sæt typisk. Fjerde sæt, så rammer jeg typisk mit tungeste sæt. Og så laver jeg to back-off sæt, så det er 6 sæt i alt. Så det er en del arbejde, men det er en god måde at samle en masse volumen på. Rigtig meget volumen det her. Noget jeg godt kunne tænke mig, at I bedre mærke i, det er vinklen på bænken. Hvis man ser vinklen her, så er den ikke komplet lodret. Og man kan godt argumentere for, Daniel, hvis det skal være en skulderpres, hvis du skal helt isolere skulderleddet, så skal den være helt lodret. Men det folk glemmer, det er den her komplet udadroterede position, hvis I ser mig fra siden. Den her position, den er bare ikke naturlig for mig. Det føles mere naturligt for mig at være her. Jeg er faktisk ikke på niveau med mit hoved. Så hvis jeg bare kan få lov til at være lidt tilbagelænet, så er min overarm lodret nu. Og det, jeg er langt stærkere i den position. Jeg skal ikke tvinge mig selv i en eller anden oprejst position. Hvorfor vil man nogensinde gøre det? Jamen det er måske for at sige, jamen arbejde med noget bevægelighed. Arbejde på at blive mere smidig bag nakken. Det er altså ikke mit mål her. Mit mål er at trykke mest mulig vægt fra A til B med min skuldermuskulatur. Så derfor så sætter jeg bænken en lille smule tilbage, så jeg ikke skal tvinges ud i en eller anden udroteret position. Okay. Første workset her, det er 44 kilo dumbbell presses. Jeg bygger stille og roligt opad. 6 reps i alle sættene. Hvordan føles det? Det føles godt. Jeg føles faktisk, jeg føler mere overskud i dag end i går sidste uge, så det er godt. Vi har også chillet hele dagen, jeg har ikke arbejdet så meget i dag og sådan nogle ting, så det sådan, føles faktisk rigtig godt. Det der er vigtigt, det er jeres feedersets. Hvis du gerne vil høre hypertrofi, så skal du gerne være minimum, eller faktisk maksimum, 4 reps for failure. For hvis I kigger på det sæt her, så kan I godt se, at jeg havde flere reps i tanken. Men hvis jeg har mere end 4 reps i tanken, så er det kategoriseret som et opvarmningssæt. Her der passer det fint med, jeg havde cirka 4 reps i banken. Så det passer med, at det var et godt workset. Desto tættere jeg går på mit topset nu, desto tættere kommer jeg på failure. Hvad mate? Jeg synes faktisk, at den der tråd sidder lidt stram. Gør den ikke eller hvad? Det måske lige... Det er, når man bor alene, så kommer alt bare i tørretumbleren. Jeg har ikke fået anskaffet mig et tøjstativ nu. Så hvis jeg hænger tøj op, så er det ude på min altan. Så den ligger nogle gange sådan nede i hækken ved underbroen. Fedt. Var det en 44, eller kødte den? Det var det. Tag en 48. Hæft! En dumme klokke, den her, mand. Er det sådan, at jeg skal gå væk, eller hvad? Nej, det er okay. Jeg slynger den bare lige op her. En god pointe, som jeg gerne vil dele med jer, det er, når det kommer til træning, så ved jeg, at det er især mange unge gutter, som følger mig og sådan lytter til de råd, jeg kommer med. Og som ung gut, så kan jeg bare sige, at en af de bedste tips, jeg kan give jer, det er helt fra starten af at indøve gode vaner i forhold til at køre med full range of motion, i forhold til at få styr på teknikken. Så hvis I ser, når jeg kører skulderpres her, jamen så er det, jeg er nede og rører skulderen i hver rep, og jeg kommer op og låser albueleddet i hver rep. Så det vil sige, at jeg tager leddet til komplet og musklen til komplet forkortet stadie og komplet forlænget stadie. I hvert fald i forhold til den givende øvelse. Og det er bare vigtigt at understrege, at man kan godt get carried away med mere vægt, mere vægt, mere vægt. Og så uden man selv lægger mærke til det, så bliver teknikken lidt dårligere, lidt dårligere, lidt dårligere. Problemet i det er bare, at I får nogle dårlige vaner. Og de her dårlige vaner kan udarte sig til et forhøjet ego, som afholder dig fra at køre full range of motion, som potentielt kan faktisk holde dig tilbage fra at få gode resultater, fordi du kommer ikke til her komplet forlænget stadie, komplet forkortet stadie i musklen, som vi søger. Så dit ego, og fordi du gerne vil løfte tungt, og fordi du gerne vil køre core range of motion, kan faktisk forhindre dig i at blive mere muskuløs. Hvis I nu skal køre tunge øvelser, hvis I vil poste jeres ting på Instagram og med nogle tunge løfter og sådan noget, der er sgu mere ære i at køre det med god teknik og køre det med full range of motion. Så også lidt mere ældre, lidt mere garvede gutter har også 10 gange mere respekt for det, du laver, hvis du faktisk bruger god teknik. 56 kilo. Første gang, jeg nogensinde rørte det var sidste uge. Ever. Der havde Mark Jespersen bagved. Nu kører vi uden spot. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvis man skal spot. Jeg kan godt sætte kameraet. Prøv lige sætte dig ned, så vi ser, du er... Okay. Jeg kommer til at sidde her. Ja, det er skide godt. Okay. Skide godt. Okay, så i forhold til spot, Anders, så er det bare under albuerne, men du behøver overhovedet ikke at røre mig, før jeg siger til. Okay. Så det kan være, at jeg får en rep på et tidspunkt, hvor jeg går død her, og så siger jeg, ja, hjælp. Og så det eneste, du gør, det er bare, at du trykker under albuerne, men du trykker lige op under albuerne. Så du må ikke trykke ind på min håndled, for så sker det der. Nej, så sådan her. Så du er under albuerne der, og så presser du bare lige op. Fordi ud af de kilo, jeg løfter, der er det måske kun to af dem, jeg ikke kan løfte. Du ved, det er jo ikke hele håndvægten, du skal løfte. Ej, godt. Og hvis jeg kan mærke, at okay, vi kan ikke få den op uden din hjælp, så gør jeg sådan her. Og så tager den ned. Alright, let's fucking go. Ja, jeg har den. Kom så, mate.
så? Ja tak. Fuck ja, yeah. Der skal mere på, du. Der køres. Så kan mærke i forhold til topset, 58. Det bliver målet i dag. Jeg vil godt have 60'erne, men det vil være for egoets skyld. Ret sikker på, at hvis jeg tager 60'erne, så får jeg ikke 6 reps. Jeg får måske 4. Det er lidt dumt at gøre det allerede i uge 1. Det er tidligt at ikke følge planen. Jeg følte mig virkelig tryg i dine hænder, så at sige. Det gjorde jeg, og det var dejligt at mærke dig lidt mere tæt på. Nu har jeg skrevet den på. Se, det er trækket. Nu har jeg skrevet 58 på. Så kan jeg ikke check in out i min pause og sige, vi nøjes. Nu har jeg skrevet den på, og nu gør jeg noget andet. Nu skriver jeg 6 på. Så det vil sige, det skulle bøvlet for mig at skulle til at krydse det ud, ikke? Det er et nederlag. Så nu skriver jeg den på forhånd, og så må jeg bare mande mig selv op, når jeg så tager den. Ja. Kør den. Nu gør vi. 58 kilo i hver hånd. Det er faktisk en PR. Det har aldrig skulderpresset før i mit liv. Jeg har heller aldrig været så tung, som jeg er lige nu. Så det burde gå hånd i hånd. Så fucking go, mate. Kør den. Okay, alright. Kom nu, man. Ja. Ben. Oh. Kom nu. Oh my god. Så er det den sidste. Kom nu, man. Fuck, jeg hedder. Fuck. Jeg troede, jeg skulle dø der. Altså, jeg blev spændt så meget i mit røvhul der. Skitter, hva'? Åh, det er lækkert. Sun is shining out there, ikke? Sun is shining out there. Hold nu kæft. Prøv lige at mærke det. Nej. Mate. Tak skal du have. Men inden vi skåler, ja, så bliver jeg nødt til at lige spørge dig noget. Ja, for helvede. Kom med det. Fordi nu forholder det jo sig sådan, at jeg følger jo lige lidt med på de forskellige sociale medier og sådan noget med jer for, der køres. Ja. Og hvad er det her for noget med det her DFNA og dig og Ibsen og sådan noget der? Det er jo lidt syge ting. hvad sker der? Det ved jeg ikke helt selv. Okay. Vi fik en mulighed. Thomas Nordahl, som har stiftet det her, som er ham, der står for, at man rent faktisk har mulighed for at stille op i naturlig bodybuilding i Danmark. Han skriver til mig en mandag, og skriver, Daniel, der bliver nødt til at ske noget. Sådan og sådan og sådan. Jeg har ikke mulighed for at have det her længere. Jeg offentliggør det i aften. What? Og så er sådan, så han har tænkt over det længe, ikke? Jeg skulle bare lige vide det. Han er min kammerat og så videre. Og så skulle jeg lige trykke på den i en time. Og så ringer jeg ham op, og så sagde jeg, Thomas, jeg tror godt, jeg vil have det. Og det er faktisk en lille drengedrøm, som jeg måske har haft. Altså, jeg har altid promoveret naturlig bodybuilding, og det, der sker nu, det er, at jeg er en alder af... Jeg er ikke 27 endnu, så 26. Nu står for Danmarks eneste naturlig bodybuilding-konkurrence. Og med ingen mindre end rotten, Frederik Ibsen, som er verdensmester. Så Frederik, min kammerat igennem mange år. Det er simpelthen vores konkurrence nu, og vi kommer til at promovere det og ligesom at bringe det videre fra det, som Thomas har skabt. Så det bliver fucking fedt. Fuck, det er fede mand. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Så vores planer er med DFNA at gøre det større, og måske i fremtiden måske lave en lille bridge imellem bodybuilding og powerlifting. Fordi det er to communities, som er fantastiske, men de snakker ikke sammen. Og det vi godt kunne tænke os, det er, at hey, lad os lige blive cool med hinanden, ikke? Bodybuilderne anerkender powerlifterne, powerlifterne anerkender bodybuilderne. Begge sportsgrene er testet, så det vil sige, at Antidoping Danmark er på powerlifting. Det kommer til at være drugtest også til bodybuilding, så vi kan ligesom fusionere de to sportsgrene og skabe noget community der, og det er vores målsætning. Så tror jeg vist godt, at vi kan sige skål. Skål. Og tillykke med det, og så lad os sige tak for i dag. Tak for det, mand. Det var fandme en fornøjelse. Det var fandme i orden. Skal der? Han smager blomster, den her med. Nej.